mennesker. Hvor fuck har I ikke tænkt at tage sygesikring eller nummer på mig? Og der er vidner, og min ven er gået. Han har fiflet det hele. De fucking forrører. Det er de skal. Det slår mig ihjel. Og slipper egentlig det, jeg har gjort i aften. Vi er virkelig på.